Forkæl Talia-affæren. Gør det noget, hvis jeg tager den sidste pølse? Glem det. Jeg har mistet appetitten alligevel. Nå, står der noget interessant i avisen? Ikke længere. Når man har klippet kontaktannoncer og reklamer for lædersofaer ud, så er der ikke andet tilbage end margner og sidetal og datoen. Her der blå briller! Hvad er der galt? Datoen! Gå i dækning! Godmorgen! Hvorfor vi i år vil sørge for at huske mors dag. Og for at undgå gentagelser, ved alle, hvad de skal gøre. Hjernevaske Talia, så hun glemmer mors dag fuldstændig. Nej! I år skal det være en ganske særlig dag for hende. Det er forstået. Og indtil da, ikke et ord til jeres mor. Bare opfører jer naturligt. Jeg har ikke gjort noget! Godt. Lad os se, hvad du har haft gang i metalsløjt. Ja, glimrende her. Her er de billeder, vi talte om. Og husk, næsepilleri er en meget beskidt vane. Nå, stik så af med et stump. Observer, Travis. En iskold garanti for, at jeg også er i live efter mors dag. Armbånd. Ikke armbånd, dit fjols. Designerhåndjern. Vernon! Din lille sociopat. Hvad laver du med dem der? Jeg skulle... Selvom det ville være en stor fornøjelse at bruge dem til at lægge dig til en radiator, vil jeg lægge dem i mit pengeskab. Nej, men her, jeg... Hvornår tror du måske, jeg vil få dem tilbage? Nå, det ved jeg ikke. Og helvede fryset til is. Er mødre ikke utrolige? Jeg mener, de opdrager os, mader os, lærer os, hvordan man desarmerer atom på... Ja, I forstår, hvad jeg mener. Nå, men jeg har tænkt mig at gøre noget ganske særligt i år. Hvad? Pas på saltet. Marcy, hvad har du gang i? Altså, spildt salt bringer ulykke. Du skal kaste over skulderen for at vende lykken. Og det gør du så. Hey, se lige den her flotte gave, jeg har til hende. Det er en puderdåse med spejl og GPS-navigation. I ved, hvis nu hun glemmer, hvor hendes ansigt er. Sødt. Hun bliver vild med den. Altså, hvis jeg er heldig. Jeg krydser fingre. Se, du skulle have kastet noget salt. Ja, og så giver det 7 års ulykke at slå spejlet i stykker. Venner, vi tror ikke på den slags mere. Det er det 21. århundrede. Vi er civiliseret. Spis min sidste pomfrit, og du er færdig. Boris, vi holder os til min idé. Slet alle beviser på, at der nogensinde har været en morsdag. Godt så. Hvad er der herinde, som kan fortælle Talia, at hun er en mor? Forældreskabets infernalske afkom. Børnene. Tag den! Og den! Sådan ved du, om dit hoved er i affaldsspanden. Spørgsmål? Плохой тиран. Der er du, min lille angrebsmissil. Jeg så dig slet ikke. Darling, tror du virkelig, du kan få mig til at glemme mors dag ved at putte barnehovedet i skrald? Så du glæder dig altså? Ja, du kan få børnene til at give mig en dag fuld af sjov og lækre overraskelser. Det bliver herligt. Gør det ikke? Da, og 1000 gange da. Godt, for hvis det ikke gør det, forstår det at finde ansvarlige og slagte ham som lille gris. Boris? Yes, dig. Held og lykke. Jeg kan ikke understrege vigtigheden nok af at finde på den bedste hemmelighed til den hemmelige morsdag i historien. Og for at holde den hemmelighed hemmelig, forventer jeg, at alle har lært den hemmelige kode, jeg har givet jer. For nu af anvender vi den for at forvirre paranød. Paranød. Talia er paranød. Ja, videre. Når I ser jeres aubergine. Mor. Jeg troede, hun var paranød. Nej, Talia er paranoid. Mor er aubergine.
Det her er bananas. Forkert igen, Spike. Elle er banan, du er kumkvat. Ja, nå, vi kan vende tilbage til kodeorden. Godt. Statusrapport. Jeg har købt en super brilliant gave, Godt. men den gik i stykker. Skuffende. Boris. Телепатически контролируемая тумбочка, лазер-очки, опасная рыба, плохая шапка, пуленепроникаемый кардиган. Er han snart færdig? Ja. Mange tak. Spike. På snedigste vis har jeg gemt min gave i Vongs pengeskab, hvor han også konfiskerede den. I svigter mig alle sammen. Totalt. I skal skaffe flotte gaver i løbet af 48 timer, ellers kender I resultatet. Paranød slår os ihjel. Her kigger hun aldrig. Hvad er det? Jeg har selv lavet den. Jeg har været op siden klokken 5. Og du butikker sælger hjemmelavet? Nej, for det er amatørpjat. Jeg vil have en rigtig gave fra butik med stort prisskilt. Проклятие! Men jeg har faktisk en anden gave til dig fra en butik. Men det er en overraskelse. Ja, darling. Jeg elsker overraskelser. Men for at sikre de gode overraskelser, skal du fortælle, hvad det er. Glem det, kontrolfreak. Eller husk, du siger det, som om det var noget slemt. Det er det på mors dag. Tag det nu bare roligt. Det bliver vidunderligt. Ja, vidunderligt. 2013. Mor, sikke noget vrøvl. At banke på træ bringer ikke mere lykke end at banke på det her MDF. Se. Det der er ikke træ. Nej. Martin havde ret. Jeg er ramt af ulykke. Det må holde op nu. Og hurtigt. Jeg ændrer kombinationen en gang imellem. Man ved aldrig, hvilke forbryderspire, der får fat på den. Skulle du ikke have været til undervisning? I indbrud, simpelt tyveri, afpresning under trusler. Skrid så! Hvilken del af hold udkig kunne du ikke forstå? Våddragt. Mange tak, darling. Læs ikke det der. Eller nogen af dem her. Har børnskerne brug for hjælp? Der er flotte røde sko i butikkerne. Alle detaljerne står i min dagbog, som jeg skødesløst har forlagt. Mor, hold op med at prøve at kontrollere alting. Mors dag handler om os, der gør ting for dig. Så i morgen skal du holde fri, slappe af og bare lade tingene ske. Hvorfor pulserer årene på din hals? Aljuska, jeg lader ikke tingene ske. Jamen, så får du brug for en masse øvelse. Hvordan øvelse? Mors dags morgenmadsøvelse. Her lærer du at slappe af og ikke gøre noget som helst, mens jeg serverer små lækkerier. Te? Da, hvis det er lapsang souchong, blade, ikke breve, og lavet i en potte, der er varmet op til mindst 89 grader. Du kan ikke lade være, kan du vel? Hold så op med det der. Morke har perfekt selvkontrol. Bortset, den kop. Hvad? Den passer ikke til underkop. Gør ikke noget, gør ikke noget. Jeg har bedt Marci om at undervise mig et par dage med hendes bog 1.000.000 tanker om overtro. For at sikre mig, at der ikke sker flere uheld. Det bringer ulykke at hælde mælk i efter teen, med mindre man drejer rundt. 1, 2, 3. Okay, så.
Okay. Og nu videre til den helt store brunch. Der er stegte pølser. At servere svin på en fredag bringer ulykke, medmindre man hopper på en tog og grønter som en gris. Den latterlige bog er enormt interessant. Bare gå med grisepølser. Okay. Der er bacon. Masser af røræg, pølser og bagte bønner. Det er umuligt at slappe af, når sindslidende familiemedlemmer overtager anstalten. Jeg er virkelig ikke særlig heldig, vel? Hvis bare du havde respekteret saltets kraft. I årevis har jeg udtænkt hemmelige våben. Og i al den tid kendte jeg ikke til det mest dødbringende af dem alle. Små Man kan ikke overlade til børnene at give deres mor den perfekte gave. Så jeg tænkte, hvad vil jeg gerne have? Så købte jeg dem her. En barbermaskine, og et togsæt, og et par Winston Churchill underhylder. Dirk, mand, du skal bruge en løsning hurtigt. Og fortæl din kone, hun har overskæg, er ikke lige af det. Det er håbløst, hun slår mig ihjel, jeg dør. Var det fordi, jeg var hysterisk? Nej, det var for gaverne der. Det er noget skød, men stol trygt på des. Okay. Jeg skal være en middelmådig, upopulær caféejer. Jeg har det. Vi holder et surprise party. Hvorfor tænkte du ikke på det? Flot. Meget flot. Hvad er det? Hvis jeg ikke får fat i håndjernene, er jeg død. Så Travis, det her er Operation Aflyver pengeskabskoden. Se. Vongens kontor. Han kommer ind. Strækker sig. Prøver at stille den kop te fra sig, som han har glædet sig til lige siden frokost, og intet bord. Intet bord. Jeg har slæbt det ned i fyrrummet. Vi afleverer kassen der til Vongens kontor. Han tror, det er et nyt skrivebord, men faktisk er det mig. Jeg ser ud gennem kighullerne, observerer Vongen og får fat i kombinationen. Men måske overser jeg noget, men kan du ikke se kombinationen med det kamera, du lige har brugt? Nå, Travis. Hvis du er så glad for at være så forudsigelig, må vi vel hellere gøre det på din måde. Så med spejlet og uden 7-9-13 Og mælken og bønnerne. Og den sorte kat, du faldt over. Jeg får det til 23 års ulykke. Kun fordi du ikke kaster salt over skulderen. Men det retter jeg op på lige nu. Hvem har bestilt dagen som... At slå en paraply op indendør, det bringer uheld, ikke? Det bliver snarere 31 år. Bedre held i din ende. Nej, den rører sig ikke. Fremtidens sorte engel på vej ind i stuen. Hvordan i dronningens navn skal jeg kunne planlægge en fest med al den larm? Jeg er forfulgt af ulykke. Du bliver nødt til at gøre det uden mig. Der er ikke noget, der hedder forfulgt af ulykke. Vi ses om 38 år. Ja, gave til mors dag. Imponerende. Ja, jeg vil gerne vise dig det, men det er bare pakket så omhyggeligt ind, at jeg ikke kan. Det er forsvundet. Du mener tryllet væk? Hvis du synes. En tryllekunst til din mors surprise party. Genial idé. Svigt mig nu ikke.
Slip godt fra det her, og det vil være trylleri. Jeg har brug for noget. Noget, der kan trylle med en kasse. Hey, hvad er det? En form for tophemmelig regeringsudstyr? Sav. Internetadresse. Du kan slå op, hvordan man skærer en kvinde over. Sig ikke til Elle, du så os. Det gør jeg ikke. Hvis... Har du nogensinde tænkt på at gå til scenen? Er mit kostume for meget? Nej. Har jeg tid til at gå hjem og skifte? Nej, kan vi ikke bare... Tæppe! Tør is! Spotlys! En trappe glitrer, og jeg stiger ned. Orkestret starter. Jeg glider hen over scenen, drejer rundt et par gange. Vifter med armene op og ned. Ja, men som tryllekunstneren i trylleshowet. Hvor er jeg så henne i det der? Du er slet ikke på endnu. Tror du ikke, du ikke også skulle bruge lidt øvelse? Jo da, men jeg har absolut ingen idé om, hvordan man udfører det trick. Hvad vil du gøre? Tja, jeg tænkte faktisk på at save Donna over i 2, og bagefter flytte til Sydamerika under et falsk navn. Jeg har skaffet et falsk pas, falske penge og en sombrero. Hvor er gæsterne? Jeg tør ikke fortælle nogen om festen, for hvad nu hvis de ikke kunne holde tæt? Hvad med dekorationerne? Kagen? Musikken? Nej, glem det. Jeg skulle ikke nyde noget af at tage. Jeg fandt det og opdagede helt foretagende. Overhovedet intet, der rent faktisk ville få det her til at ligne en fest. Lige præcis. Det kalder jeg at holde hemmeligt. Hvornår kommer Talia? Tror du måske, jeg har fortalt hende om det? Så ville det jo ikke være nogen overraskelse. Tror du, jeg er idiot, eller hvad? Så det du siger er, at mor måske slet ikke kommer? Ikke måske. Helt sikkert ikke. Jamen, jeg kan ikke fortælle dig, hvor bitre og skuffet vi er over at høre det. Det her kunne have været min vej til berømmelse. Og Donnas søster gav afkald på en aftens lukrative kyssogrammer for at skåne kostymet. Så må vi ikke skuffe dig. Talia! Men hvordan fik du... Besked på spejl i badeværelset, darling. Husk ikke at lade paranoid finde ud af, at der er surprise party. Forbandet være de fejlagtige, selvdestruerende post-it-markader. Men du er her. Vi kan lave vores show. Jubi. Der. Lad overvældende mors dagsforkældelse begynde. Jeg vil gerne starte med et kort trick. Og hvis nogen vil være så venlig at vælge et... Hvis nogen vil være så venlig at vælge et kort... Donna sød. Hvis nogen vil være så venlig at vælge et... Donna! Jeg vil gerne starte med et kort trick. Okay? Kunne nogen tænke sig at vælge et kort? Lad mig se. Elle måske? Elle måske? Spike, det er for dit eget bedste. Okay. Vi tager finalen. Op i kassen. Kom så, op i kassen. Ud af den kasse. Donna, ud af den kasse. Donna, ud. Kom nu ud af kassen. Donna, ned i kassen. Kalder I det et surprise party? Ja, det her er et surprise party. Hvor er mit bord, Bernard? Hvor er han? Her. Mine kish. Jeg troede... Mit bord! Men, hvordan har du... Hvad synes du, Spaginski? Ren trylleri? Eller nævnyttig kontrol og sygelig indblanding? Næste år, præcis sådan her. Bare bedre.
dig, Pushkin. Jeg vil give dig en fantastisk morsdag, men mit uheld har ødelagt det hele. Hele familien er på den anden ende har været trist og ulykkelig hele uge. Så ordner måske det hele. Det er en skøn morsdag, er det. Mwah. Du har ret. Så var det rent faktisk et held, at jeg lod dig gøre det hele. Ved du hvad? Jeg dropper det overtroiske plader.